Hej og velkommen. Alle værktøjer, som I kommer til at se i den her video, de er linket i descriptions i den her YouTube-video. Der vil være links til hjemmesiden, til præsentationer, til de forskellige værktøjer, vi bruger. Vi lægger også vores businessplan ud, rapporten, som Gemini og Deep Research laver, faktisk det hele. I kan finde vores kontaktinformationer, telefonnummer, e-mails, alt. Ja. Så like, subscribe, del, og Jakob, hvis man har nogle spørgsmål. Hvis man har nogle spørgsmål eller kommentarer til noget, så er man jo meget velkommen til at skrive dem nede under i kommentarfeltet. Og så kunne det jo være, at nogle af de spændende ting og kommentarer, I kommer med, at vi kunne bruge det som udgangspunkt til vores næste video. Det kunne faktisk være rigtig fedt. Så hvis der kommer nogle kommentarer, så laver vi nogle videoer, hvor vi svarer på de kommentarer. Præcis. Jeg hedder Christian Markus. Jeg er forretningsudvikler og AI-konsulent. Og jeg hedder Jakob Honoré. Jeg har beskæftiget mig med procesoptimering og virksomhedsdrift hele mit liv inden for den kreative branche, og derfor så er jeg her i dag. Og jeg hedder Adam Altenburg og har en stor passion for træning og udvikling, som jeg har brugt de sidste mange år i mit liv, og inden for de sidste år også kastet mig over AI som træningsværktøj. Velkommen. Og vi mødte hinanden i forbindelse med et webinar om AI og fandt ud af, hey, vi arbejder faktisk med noget af det samme, men har forskellige tilgang til at arbejde med SMV'er og deres forretningsprocesser, og hvordan vi kan hjælpe dem med at implementere AI i deres virksomheder. Se, det som dagens podcast eller video skal handle om, det er, hvad er det for en proces, vi har været igennem i det, vi mødte hinanden og snakkede om at starte virksomhed sammen, og det vil vi perspektivere til, hvordan man i almindelig drift i ens SMV bruger de værktøjer, som vi bruger i vores hverdag. Det er lige præcis sådan, det er. Så det, der skete på vores første møde, det var jo dels, at vi startede med at lægge en af vores mobiltelefoner imellem os, så vi optog alt, hvad vi havde. Så har vi jo selvfølgelig, som ved alle brainstorming og hyggemøder, haft et whiteboard til rådighed, og det har vi så efterfølgende efter mødet taget nogle billeder af og brugt dem til at lægge ind i vores AI. Og det er noget af det, som vi også har tænkt os, der skal ske i dag, nemlig at vise den proces, man kan bruge i alle mulige henseender, når man anvender AI. Det er rigtigt, og jeg tænker egentlig, at vi om et øjeblik vil vise den første, vi kalder vores AI-hub, som er Notebook LM, som er det værktøj, som har været vores startsted, når vi skulle samle vores dokumenter for at få gang i selve processen med at skabe en forretning. Ja, fordi det, som vi gør i dag og i vores hverdag, det er, at vi bruger rigtig mange forskellige tools, værktøjer, som er gratis eller ikke koster alverden. Præcis. Man kan godt få designet kæmpe store løsninger, hvor vi har alle de her ting samlet i et. Men fordi vi selv arbejder med lidt forskellige ting hister her, og ikke har brugt en masse penge på at bygge et kæmpe system, så er det vi gør, også for at vise jer, hvordan I kan komme i gang lige med det samme. Ja. Så processen, vi starter nu, kan vi lige vise på skærmen, og vi kommer til at gennemgå en række forskellige værktøjer. Det er altså Notebook LM til transkribering, til arbejde i projekter. Det er ChatGPT til både billedgenkendelse, producere tekst, prompts, renskrivning, hvad sagde du? Ja, producere nogle prompts. Og producere forskellige prompts, der hjælper os med de andre ting. Vi vil lave en rapport inde i Gemini Deep Research, som også er gratis at bruge. Ja. Vi vil lave en landing page, en hjemmeside i lovable.ai. Og det skal lige siges, at vi laver alle de her ting i løbet af den næste cirka en halv time, som uden at kode noget som helst. Så altså kun ved at samtale. Ja, præcis. Ja. Og det er jo også noget af det, som kommer til at gennemsyre det her, at der er jo ingen af os, som er de store teknikere eller programmører, og det er jo nogle af de værktøjer, som vi bruger, det er jo sådan noget, der hedder low-coding eller no-coding værktøjer, som enhver faktisk kan bruge med en lille bitte smule træning, og som vi jo igennem det arbejde, vi laver, både med vores egne virksomheder og for de kunder, vi har, gerne vil hjælpe med at vise, hvor nemt det egentlig er at anvende de her værktøjer. Præcis. Ja. Så lad mig lige vise kort, hvordan Notebook LM fungerer, og hvad vi har lagt ind. Som man kan se her på skærmen, så er notebooklm.google.com
der har vi til venstre en række kilder. Det er der, hvor vi lægger vores kilder ind. Det, vi har lagt ind her, var til en start lydfilen, som vi havde optaget af mødet. Og lige så snart man lægger den ind, så transkriberer den det automatisk for en, og så går den i gang med at bearbejde det og give et opsummering af, hvad der er. Det her projekt har den kaldt AI Solutions for Business Efficiency and Growth. Og så fortæller den her, at kilderne diskuterer primært processen med at starte og drive en AI-konsulentvirksomhed rettet mod små og mellemstore danske virksomheder ved at udnytte forskellige AI-værktøjer. En anden kilde, som vi lagde ind meget hurtigt, det var noterne, som vi havde lavet på vores whiteboard. Billedet her er fra whiteboardet, og det har vi så lagt ind i ChatGPT og bedt ChatGPT om at renskrive noterne. Men vi har ikke bare bedt om at få renskrevet noterne. Vi har faktisk også bedt den om at videreudvikle på de her noter med den kontekst, at mødet var et brainstorm-møde mellem Adam, Jakob og Christian, som er mig, omkring at bygge denne her AI-konsulentvirksomhed. Inde i Notebook LM, det her vi har simpelthen har, det er vores hub. Ja. Det er der, hvor vi smider alle vores informationer ind. Man kunne se over på venstre side af skærmen, at derovre lægger vi en lang række forskellige noter ind. Vi har lagt prompts ind fra samtaler fra ChatGPT. Vi har lagt lydfiler ind fra vores møder. Faktisk havde vi også et møde her i studiet inden omkring manuskript, og hvordan og hvorledes vi havde tænkt os at gøre. Og det lagde vi også ind som en kilde, og bad den så om at hjælpe os med at skrive et manuskript til dagens video. Så mange af de ting, man arbejder med, det ligger herinde. Ja. En anden fed funktion, det er jo, at den kan generere mindmaps, og den kan generere opsummerede podcasts i form af samtaler mellem en mand og en kvindestemme. Og her til højre på skærmen, der kan den generere en lydoversigt, og der trykker man indlæs eller generer, og mens den står der og indlæser, det har den faktisk gjort allerede nu, så kan vi prøve at se, om vi kan få lyden frem her. Velkommen med ombord her, hvor vi kigger nærmere på, hvordan I, især i de mindre og mellemstore virksomheder, SMV'erne, hvordan I kan gribe det her med kunstig intelligens an. Vi bygger det her på en brainstorm. Faktisk ret livlig mellem nogle AI-konsulenter. Vi havde faktisk en ret livlig brainstorm. Men denne her lydoversigten, det har den lavet på baggrund af de kilder, der er blevet lagt ind, og den brainstorm-lydfil, som vi har lagt ind. Hernede til højre, der kan du navigere rundt i emnerne og samtalen for dit projekt som en mindmap, og for eksempel gå ind og klikke på Messaging and Go to Market. Der har vi snakket noget omkring prissætning. Vi har snakket noget om, hvordan man kan lave forskellige produktkategorier til forskellige prisniveauer, og hvordan man ellers kan lave tilbud til kunderne. Ja. Det kunne være bare som en lille kort indflyvning for at forstå, hvorfor vi har valgt den her vej. Og egentlig har tænkt over, hvem er det, der står over for de samme udfordringer, som vi har haft i forhold til at komme i gang. Og det er jo typisk små mellemstore virksomheder, det vil sige SMB'erne, fordi at man måske ikke har de store IT-kompetencer, eller mange IT-kompetencer inden for murene, modsat store virksomheder. Så vi tænkte, at der må være mange virksomheder, som egentlig har mødt nogle af de samme udfordringer, som vi har stået med. Og det har så været vores tilgang til, hvem det var, vi skulle kommunikere og henvende os til. Ja, præcis. Og jeg, som Christian lige viste i Google Notebook, så er det jo typisk sådan, at man ud over alle de her kilder, man har, så kan man jo chatte med sine kilder. Og det er måske noget af det, der er allermest interessant, som jo går på tværs af alle de her sprogmodeller. Det er, at det kan godt være, at man lægger alle de her kilder ind, og så stiller man et spørgsmål og tænker, nu genererer den nogle rigtig gode svar. Men det, der jo i virkeligheden ofte sker, det er jo, at man lægger en masse kilder ind,
man stiller spørgsmål ind i det, man bliver ved med at spørge spørgsmål, og man bliver ved med at iterere på det, så kan det være, at man skifter nogle af kilderne ud en gang imellem, fordi man har nogle bedre kilder. Det kan også være, at man siger, til det her spørgsmål, der kan man tjekke kilderne fra eller til ind i Notebook og sige, nu vil jeg kun spørge ned i denne her kilde. Så når man anvender AI-værktøjer generelt, og det tror jeg går på tværs af de fleste værktøjer, så handler det meget om, at man skal tænke det, som at man faktisk taler med sine assistenter. Man taler med sine værktøjer, så det bliver en iterativ proces. Og det er også det, vi har gjort, og det vi også gør med vores kunder og vores partnere, det er, at vi ligesom alle sammen skal lære, at det ikke er bare et værktøj, der kommer med et resultat, men det kræver en ret lang proces, hvor man går frem og tilbage, og man sammen med sin nye AI-assistent kommer frem til nogle nyere og bedre løsninger, end man ellers ville have gjort. Præcis. Og skal vi se en gang. Jeg stillede spørgsmålet til kilderne her om, hvorfor vi ikke kalder kunderne for kunder, men kalder de noget andet. Og der kan man se her, at vi har simpelthen foreslået, at det hedder ikke kunder, det hedder partner, fordi vi ønsker at indgå partnerskaber, som er længerevarende og som mere handler om, at det er to parter, der hjælper hinanden med at opnå noget, end at det er en egentlig leverandør- og kunderelation. Er det rigtigt forklaret? Helt klart. Godt. Så det vi skal nu. Og det kan måske også være, sådan lige inden vi springer videre, at sige, at årsagen til, at man benytter forskellige generative AI-systemer, det er, at de har alligevel nogle fortrin, hver for sig. Og Notebook er rigtig god til at samle og bearbejde ting, men som Christian også nævnte før, at når der er et billede for eksempel, jamen, så er ChatGPT bare bedre til at honorere eller at tage fat på et billede og generere noget tekst, som man så kan udvikle videre på. Og senere vil vi også komme ind på nogle andre redskaber, som har nogle forcer inden for forskellige områder. Så derfor er det vigtigt at kunne navigere lidt rundt imellem flere af de her generative AI-systemer. Præcis. Så et hver møde, man har, der optager man det, og man tager billeder af sit whiteboard. Så lægger man det ind i sin Notebook LM og eller sin ChatGPT. Så beder man om opsummeringer, møderesumé, tasks, leveringsdatoer, hvem var til stede, hvornår skal vi levere de forskellige ting, og så fremdeles. Ja, præcis. Se, næste skridt i en almindelig virksomhed, hvor man drifter, det kunne jo for eksempel være, at man vil teste et nyt produkt. Ja, præcis. Og vi kunne jo godt tænke os at teste vores produkt, som er en AI-konsulent virksomhed med os tre. Så nu vil vi lave en hjemmeside, baseret på nogle af de her kilder og en prompt, som vi laver i ChatGPT, på samme måde, som man i virksomhed i dag kan gå ud og A/B-teste nogle forskellige nye produkter, nye services med sine kunder, og i stedet for at bruge månedsvis og mange penge på at få programmeret hele hjemmesider og lavet logoer og det ene og andet, så kan vi få generativ AI til at gøre det quick and dirty for os, så vi får det op og ligge inden for en dag eller to. Præcis. Og vi vil forsøge at gøre det på et kvarter. Ja. Det bliver jo spændende. Det bliver spændende. Det vil lykkes os. Jeg ved ikke, hvor det lander. Og det er måske også det, man skal acceptere, når man går i gang, at det ikke rigtigt også, som Jakob siger, men det er ikke sikkert, at man rammer 100%. Altså, man kan jo godt ramme lidt skævt, men så er det den her iterative proces, som man får bearbejdet sig frem til, men det går meget hurtigere, end man selv vil kunne gøre det. Det er stensikkert. Så som jeg ynder at tale meget om, er jo noget, der hedder fail fast, og det ofte i gamle dage, som var et par uger siden, eller et par måneder siden, eller et par år siden, der var det jo ofte, at man brugte meget lang tid på at gå ned ad en vej, hvor man også fandt ud af, når man kom ned til enden af vejen, det var overhovedet ikke den vej, man skulle have gået. Og noget af det, de her værktøjer kan, det er, at de er ikke løsningen på alting, men det er nogle sindssygt gode værktøjer til at hurtigt at komme frem til, her skal vi altså dreje til venstre i stedet for til højre, og når man er kommet til at dreje til højre, jamen, så kan man hurtigt se, at det går ikke i den rigtige retning, og så kan man ligesom bakke hurtigt tilbage, og så gå til venstre i stedet for. Så det er også noget af det, vi gerne vil nå frem til ved at bruge de her værktøjer, det er, at man meget hurtigt kan komme frem til nogle bedre resultater, ikke nødvendigvis det bedste eller det rigtige, men nogle bedre resultater hurtigt, og få brugt det som en sparringspartner i kreative processer i det hele taget. Ja, og en anden ting, når man snakker om generativ AI, så husk på, at de er ikke ufejlbarlige. Så det vil sige, man skal lige have løbet tingene igennem, læse de ting igennem, som der bliver produceret,
og få justeret til, hvis der er nogle ting, der ikke harmonerer med virkeligheden. Og især vigtigt, når man begynder at gå eksternt, det vil sige, når man begynder at lægge noget op, at man lige har haft sådan et menneske med i loopet hele tiden, så der er ikke noget, der slipper ud af fingrene, uden at vi har kigget med. Og som en afslutning, inden Christian han lige overtager og viser noget teknik, så vil jeg også bare sige, at ofte så er det sådan, at det kan også være svært at spørge en AI om det rigtige. Og det tror jeg, at vi alle sammen har prøvet i starten, at man tænker, okay, hvordan skal jeg formulere det her spørgsmål, så det bliver godt. Og så prøver man nogle gange, og det bliver ikke rigtigt. Men det man også skal huske, det er, at man skal også bruge AI'en til at sige, hvordan kan jeg hjælpe dig med at blive bedre? Altså lær mig at skrive en prompt, så du bliver bedre til at lære mig, hvordan jeg skal spørge dig. Og det taber også ind i den der iterative proces. Altså husk at bruge den som et menneske. Husk at bruge, at det er en dialog, en samtale, hvor du kan spørge om hvad som helst. Man kan spille hinanden bedre, og det kan godt være, at det virker lidt mærkeligt for nogen, men det der med at tænke den som et rigtigt menneske, er faktisk ofte en god idé. Ja, det er super vigtigt, fordi det er lidt ligesom at have en exceptionelt intelligent assistent, der aldrig bliver træt og altid synes godt om. Det er faktisk fantastisk. Og det er jo bare sådan, at hvis ikke du giver instruktioner til en assistent, så assistenten forstår, hvad det er, de skal levere, så kommer der jo noget tilfældigt tilbage. Ja. Så man skal huske en kontekst, man skal huske, at der er en opgave, der skal laves, man skal huske, at de har en eller anden rolle, de skal gøre, og at det, man giver den, altså hvis man giver den noget godt, så kommer noget godt tilbage, og hvis man giver den noget skidt, så kommer noget skidt tilbage. Og bare lige for at bygge videre, altså det her med også lige at fortælle, hvad for en type output forventer man? Er det en bulletliste, man skal have ud? Er det et referat? Er det en lang liste? Er det, hvad det er? Så kommer nogle forventninger til, hvordan, og man kan også hjælpe den på vej ved at komme med et eksempel, for eksempel. Eller 2 eksempler, for at gøre den endnu skarpere. Så er der mange små teknikker, det der hedder prompt engineering, der kan hjælpe til at gøre sin output meget bedre. Præcis. Og i mellemtiden har jeg skrevet en lille prompt inde i ChatGPT, og det er en kort prompt. Vi skal bruge en prompt til lovable.dev, så nu ved den, hvad den skal lave. Det er altså en prompt til en anden AI. Det er til en hjemmeside af vores AI-konsulentvirksomhed. Konsulenterne er Adam, Jakob og Christian, og vores partnerkunder er SMV'er i Danmark. Det er relativt få informationer, jeg har givet den, men det skal også lige siges, at denne her samtale, som vi er midt i lige nu, det er en samtale, som vi har brugt, en chat, vi har brugt til at tale om de her idéer. Men som I kan se her, så er den i gang med at lave en prompt. Og imens den laver prompten færdig, og jeg kopierer den over i Lovable, så kan I fortælle lidt om næste skridt. Ja, og næste skridt er egentlig, at vi får produceret vores hvad skal man sige, output, som vi skal bruge over i Lovable, så vi kan begynde at kigge over på en, hvad skal man sige, et hjemmeside, som man normalt vil bruge ret meget tid på at få bygget op. Og det output, der kommer herfra, vil kunne hurtigt sættes i gang, og som ligesom ret hurtigt kan få testet ting af, faktisk, ja, on the fly. Ja, fordi en ting er, at vi nu får Lovable til at bygge en hel hjemmeside til os, baseret på en kort prompt, som ChatGPT har lavet til os. Ja. I mellemtiden, så vil vi gerne vide lidt om, hvordan bygger man egentlig en virksomhed. Ja. Vi er jo nogle gamle ræve, vi har prøvet det før, men vi lader os forestille os, at Jytte fra Marketing, hun er altså gået hjem for i dag. Og vi skal have en marketingplan, vi skal have en salgsstrategi, vi skal have en go-to-market-strategi, vi skal have alle de her ting og sager, og det ved vi faktisk ikke nødvendigvis rigtig noget om. Nej. Men og der vil det jo være rigtig godt at bruge det værktøj derude, som virkelig kan hjælpe os på vej her. Og der har Gemini eller Gemini, de har noget, der hedder Deep Research, som er et rigtig, rigtig stærkt værktøj til at, hvad skal man sige, crunche sådan nogle forretningsplaner. Så vi vil på baggrund af de ting, vi har lagt over i vores start og AI-hop, det der hedder Notebook LM, der vil vi tage nogle af de dokumenter og få skabt, hvad skal man sige, nogle prompts, som vi lægger over i Gemini. Den vil så begynde at bearbejde en forretningsplan til os. Ja. Og bare lige tilføje, ligesom at vi talte om før med, at det er jo ikke fordi, at vi laver et færdigt resultat på nogen måder, men vi kan komme utrolig langt, og det kan både åbne en masse nye spørgsmål, og nogle gange så er det jo også sådan, at AI genererer noget, så hvor man tænker, det skal vi i hvert fald ikke bede om.
Men det er også en del af processen, fordi hvis man ikke ligesom finder frem til det helt rigtige, så er det faktisk en lige så god læring at finde frem til noget, hvor man tænker, det var faktisk ikke det. Fordi så skal man til at, ligesom vi talte om før, at tale med AI'en, altså have en dialog. Hvad er det, der gør, at jeg ikke får det resultat, som jeg forestillede mig? Så man har ligesom to veje. A, så kan man sige, at man kommer nok nærmere på målet, men det kan godt være, at man får genereret noget, som ikke er perfekt, men det faktisk er det imperfekte også det, som ofte sætter nogle tanker i gang, og som måske kan lede en hen til at stille nogle bedre spørgsmål næste gang. Så hele den her iterative proces, det er faktisk noget af de AI-værktøjer, vi anvender, og som den er allerbedst til. Ja. Det er rigtigt. Og imens du har stået og fortalt lidt om det, så er jeg i gang med at lave en prompt inde i Gemini. Og fordi jeg er lidt doven, så gider jeg ikke at sidde og forklare alt, hvad jeg gerne vil have den til at gøre. Så jeg copy-paster prompten fra ChatGPT, som vi lagde ind i lovable.ai, eller .dev hedder den. Den prompt, som skal forklare Lovable, hvordan man laver en hjemmeside omkring vores virksomhed, den har jeg også bare lige smidt over i Gemini. Så det ser sådan her ud. Jeg har altså her skrevet, at vi skal bruge en forretningsplan for vores AI-konsulentforretning. Det skal være en rapport på maks 10 sider, som inkluderer alt, hvad vi skal bruge til at starte og have succes med vores forretning. Fantastisk. Så copy-paster jeg noterne ind og skriver, at herunder noter for kontekst. Kontekst. Og så sætter vi simpelthen Gemini Deep Research i gang. Ja. Og den kan godt stå og tykke et par minutter, hvilket ikke er meget, for det kunne man også have brugt et par uger på. Ja, fordi det vi vil se lige om lidt, det er, at nu går den i gang med bare at kværne alt igennem. Den faktisk så kan vi lige kigge her en gang og se, hvad den har gjort. Den kommer simpelthen med et spørgsmål til os. Den siger, den vil lave en AI-konsulentforretning, forretningsplan og startguide, og den har foreslået, at den vil undersøge noget omkring tendenser og identificere nøglekonkurrenter og en hel masse andet. Vi trykker Start Research. Og nu kan vi så se, at den går i gang med at tykke, og vi kan følge med herude i venstre side omkring, hvad den laver. Og den forklarer så løbende hele tiden, hvad det er for et skridt, den tager, hvad det er for nogle kilder, hvad er for nogle websites, den googler, den gør ved. Det er faktisk ret interessant, når de begynder at lave de her research, og de begynder at lave de her reasoning, at man kan følge faktisk deres refleksioner undervejs. Ja. Det er ret flippet. Mens den står og bygger en 10-siders forretningsplan til os, for det sagde vi til den skulle gøre, så kan vi prøve at tjekke over med Lovable og se, hvordan det går for vores software developer og hendes hjemmeside. Jeg tænker, hun er vel godt på vej til at lave en rigtig fed hjemmeside til os. Og mens det kunne jeg lige skulle, mens Christian han gør det, så kunne jeg lige tilføje, at det der egentlig skete, det er, at den kom tilbage, før den egentlig gik i gang med opgaven og spurgte, er det egentlig det her, jeg skal? Det er jo noget af det, som man også kan huske, når man prompter ting. Det er, at man beskriver, hvad man gerne vil have lavet, men i stedet for ligesom at sætte den i gang med at lave noget, som måske tager lidt tid, eller, så skal man spørge, har du forstået opgaven? Fordi det, der tit sker, det er faktisk, at den kommer tilbage med en lille oversigt over, hvad man har spurgt om. Og nogle gange, det oplever jeg i hvert fald selv, så tænker jeg, okay, men det er næsten rigtigt, men der er altså noget, du har glemt, eller der er noget, du lidt har, og så retter jeg det. Så igen er vi tilbage til den der dialog, den iterative proces, som måske ikke bare handler om forskellige software, men som også handler om noget om, hvordan man prompter. Så igen er vi tilbage til det der, husk at spørge, husk at bede den om, har du forstået, hvad det er, jeg gerne vil? Og ofte har den forstået det, og nogle gange har den ikke helt forstået det. Men lad være med at bruge tid på noget, før du er sikker på, at du faktisk beder den om det rigtige. Helt sikkert. Og vi løber jo hurtigt igennem de her, i stedet for at nærlæse den prompt, vi har lavet, og tjekke, om det nu også er det rigtige, og lige justere lidt, så kyler vi det ind for at kunne nå det her på rekordtid. Vi kan faktisk se, at Lovable har lavet første udkast til en hjemmeside, og den ser sådan her ud. Vi kan faktisk se her til venstre alt, hvad den har været igennem,
Og den havde også lige en fejlmeddelelse for kort tid siden, hvor jeg bad den om bare at fortsætte. Og den har lavet det her udkast til os. Hvad tænker vi frigør potentialet i AI for din virksomhed? Det kunne da være en meget god start. Ja. Det er jo en det er jo en fin start, og det er jo også det, vi arbejder med, som Christian lige var inde på. Altså normalt kan man sige, så vil man måske være knap så hurtig, som vi er her. Men eftersom vi har et meget kort format, jamen så bliver det sådan lidt, lad os nu se, om vi prøver at ramme noget, som overhovedet er der, hvor vi gerne vil hen. Men når man nu ser det der sådan meget hurtigt, så kan man sige, altså det ligner jo et website. Det ligner noget, man kan interagere med. Det ligner noget, hvor man med relativt lille indsats ville kunne få det tilpasset til at være det, vi egentlig havde brug for. Og det er jo sindssygt fedt at se, at den har husket kontaktformularen. Ja. Fordi det, vi gerne vil bruge den her hjemmeside til, det er jo at simpelthen få folk til at kontakte os, så vi kan tage fat i dem. Og jeg vil sige, at det er jo, nu sagde du, det ligner en hjemmeside, og det er jo en fuldt flyvende hjemmeside. Ja. Om 5 minutter, så har vi klikket på 3 forskellige knapper, og så er websitet live. Hvis vi gerne vil sørge for, at den lige bliver justeret på plads, så kan vi selvfølgelig lægge vores billeder ind. Vi kan prompte den til at lave nogle ændringer. Det kan være, at vi ikke synes, farven er så fed. Det kan være, at vi vil have et nyt logo. Ja. Alt, hvad vi gerne vil have lagt ind, som vi plejede. Jeg kan jo ikke finde ud af kode. Nej. Jeg koder heller ikke. Jeg har engang skrevet Hello World i HTML. Præcis. Altså, hvis jeg skulle have bygget et website, så skulle jeg have en software developer, og så kunne jeg sidde med den person og sige, ja, men kan vi ikke ændre det, kan vi ikke ændre det, hvorfor? Og så skulle de bruge x timer eller dage på at programmere det for os. Eller man havde en ekstern, som også koster mange penge. Ja. Og det er jo i virkeligheden også det, der er det interessante, det er jo, at, som Christian er lidt inde på, altså i gamle dage, som var for lidt siden, der kan man sige, der skulle vi for eksempel have været ude og bede nogen om at lave et website til os. Det, der sker i dag, det er måske ikke, at vi laver et fuldt færdigt website, for det kan være, at der er noget funktionalitet, som vi ikke kan få noget AI til at generere, men vi kan nå meget, meget, meget længere, før vi går ud og beder nogen om at hjælpe os. Og det betyder, at dels så sparer vi tid, dels bliver vi klogere på, hvad det gerne vi vil have, og dels bliver det ikke så dyrt at få det lavet, fordi at vi har kommet utrolig langt med det her projekt selv. Ja. Og der vinder vi jo på alle parametre. Dels så lærer vi noget undervejs og finder ud af, hvad er det egentlig, vi vil, hvordan skal det se ud, men vi kommer også bare længere i processen, før det begynder at være omkostningstungt for os. Ja, præcis. Vi kan jo teste rigtig mange ting af. Yes. Og vi kan jo tage koden inden fra lovable.ai og downloade det og give det til vores webudvikler. Præcis. Og sige, det her, det er udkastet. Det er nogenlunde sådan her, vi gerne vil have det. Al koden er klar. Vær sød og læg det op på vores egen hosting. Sørg for, at det kommer ind på det rigtige domænenavn, og lav de her ændringer. Ja. Så har vi jo så har vi lavet 80% af opgaven. Så mangler vores softwareudvikler bare lige at lave det sidste 20%. Det er jo ret flippet. Det er crazy. Det er crazy. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at se ud på video, men vi kan prøve at se, hvordan det går for vores deep research bag os. Man kan se her på skærmen, at den står her og tykker. Der står, at den er i gang med at undersøge 59 websites lige nu. Vi kan se her, at den har lavet en hel del research dernede af. Og den er blandt andet inde og kigge på consultancy.eu, advids.co, SAS.com, Business Danmark, Upwork, Business Danmark, Deloitte. Virkelig mange websites af alt det her forskellige, som er vigtigt for os at have noget viden om, når vi skal gå ud og levere vores forretning. Det handler altså, som den siger her, with a solid understanding of the market and competitive landscape, my next steps will focus on the practical aspects of establishing and running the business. Altså, vi har en McKinsey-konsulent, som arbejder lige så hurtigt som 100 konsulenter parallelt for os for at lave den her rapport. Det synes jeg er ret flippet. Undskyld til alle McKinsey-konsulenter derude. Men det er hævn for alle de 3500 kroner, vi har betalt i timen andre gange. Ja, men rapporten Deep Research står stadig og kværner. Hvad er næste skridt? Næste skridt for os er vel, at vi måske vil vi ud og hente nogle investorer, hvis vi nu er en startup eller en anden virksomhed, så vi kunne godt tænke os et investor pitch deck måske. Absolut.
Og i stedet for at sidde inde i sin PowerPoint og rode, altså et af mine mareridt, det er, når jeg åbner computeren og åbner PowerPoint og skal starte fra en helt hvid skærm, og jeg bare kan se cursoren stå og blinke. Og den forventer, at jeg skal udtænke det hele fra nul. Det gider jeg simpelthen ikke. Men så er vi jo heldige nu om dagen, at der ligger flere redskaber, man kan tage fat i, men vi har valgt at bruge det, der hedder Gamma, som er et rigtig, rigtig godt værktøj, hvis man vil i gang med noget visuel præsentation. Gamma er simpelthen, vil jeg sige, PowerPoint på steroider, og man kan både lave præsentationer, websites, pdf'er, kundemateriale, salgsmateriale, alle mulige ting og sager. Hvis vi trykker Generate, så kan I se herinde, der er præsentation, webpage, dokumenter, eller også socials. Og man kunne faktisk godt forestille sig, at nogle af de her ting er noget, som vi også skal bruge i vores markedsføringsstrategi. Jeg har i hvert fald hørt, at SoMe er godt at bruge. Jeg er ikke specielt god til det selv, men vi kan garanteret også få Gamma til at lave nogle ret fede posts til os. Det er også noget, vi vil bruge vores rapport til inden for Gemini. Ja. Den vil vi lægge ind til at starte med, vil vi lægge den ind i vores Notebook LM. Ja. Så vi har adgang til alle informationer derinde. Men vi kan også godt lægge den ind i vores ChatGPT-chat. Ja. Og bede chatten om at foreslå, baseret på rapporten, hvad er vores next steps? Hvad skal vi gøre, hvornår? Er der nogen, vi skal ansætte? Hvem skal vi ringe til? Hvor vil være et godt sted at tage fat i organisationer, som kan hjælpe os med kundehenvisninger? Og hele kommunikationsagendaen, altså hvordan skal vi komme ud over stepperne? Vi nævnte lidt omkring post, sociale medier, men i hele taget den måde at række ud til potentielle partnere. Præcis. Og for eksempel LinkedIn. Vi bliver jo nødt til at markedsføre os via LinkedIn. Ja. Og det kunne da være meget fedt, hvis ChatGPT hjælper os med at lave de første 5 idéer til forskellige LinkedIn-posts, som fanger vores USP'er, altså Unique Selling Points, til de forskellige kunder. Ja, lave hele kampagner. Og som Christian også siger, det der med at lave nogle forskellige LinkedIn-posts, altså det man tit har brug for i starten, også hvis man starter en ny virksomhed på LinkedIn, det er at finde ud af, hvad er det egentlig for nogle af de LinkedIn-posts, man lægger op, som ens potentielle kunder interagerer med. Og det er ikke sikkert, at man er helt skarp på det i starten. Man har nok en idé om det. Men hvis man bruger generativ AI til at hjælpe en baseret på den forretningsplan, man har lagt, eller de visuelle ting, man har lagt, så kan man ret hurtigt prøve det af. For det, i gamle dage tog det jo lidt tid at lave en LinkedIn-post. Nu kan man måske lave 5, der har en lille bitte smule variation, og så kan man hurtigt få monitoreret, hvad er det, at de kunder, man gerne vil have, interagerer med, og hvad er det, de ikke interagerer med, og så gør man bare mere af det, som virker. Så det er en meget, meget hurtig måde, at på en eller anden måde, at finde den rigtige vej for det produkt, man kender, eller man gerne vil sælge, i et ret sådan mudret, marketinglandskab. Så er det bare en hurtig måde at gøre det på. Ja. Jeg tænker, at Gemini research er færdig med vores 10 siders lange rapport og forretningsplan. Super. Den lægger jeg selvfølgelig over i Notebook LM. Men vi kunne også godt lige tage og lægge den over i ChatGPT og bede den om at lave en prompt til vores pitch deck. Skal vi ikke gøre det? Yes. Det lyder som en god idé. Fordi så mens jeg står og roder med det, så kan vi jo... Der kan vi tale om alt muligt. Men for eksempel pitch deck, jeg tænker, Jakob, fra din verden, hvor vigtigt er det at have et godt pitch deck? Altså man kan sige, at jeg kommer fra en verden, hvor det visuelle betyder utrolig meget. Og jeg har jo sådan en Steve Jobs tilgang til præsentationer, altså at der skal være mindre tekst og flere visuelle virkemidler. Og der kan man jo sige, så er det måske lidt mærkeligt at stå og tale om sprogmodeller. Men til det vil jeg gerne sige, at noget af det, som jeg har oplevet, at det er, at i virkeligheden så er nogle af de her sprogmodeller og tekstuelle værktøjer, de er ekstremt gode til at kondensere idéer. De er utrolig gode til at kondensere tekst ned til nogle meget, meget konkrete og håndgribelige både budskaber over for ens eksterne kunder, men i virkeligheden også indad til. Altså man bliver bedre til at kunne smage på sin egen vision og på sin egen mission i virksomheden, og måske bliver man også bedre til at kommunikere det til sine medarbejdere
hvis man er god til at formulere noget ellers meget teksttungt. Så for mig så handler det ikke bare om at generere en masse tekst, men det handler også om at generere den rigtige tekst, og i den rigtige størrelsesorden, og det rigtige format, så det kan bruges til præcis den målgruppe, du har for den her tekst. Ja. Og det, I kan se på skærmen bag os, det er, at ChatGPT er ved at lave en kompakt og præcis prompt til Gamma.app, som du kan bruge til at generere et investor pitch deck baseret på jeres forretningsplan. Den er struktureret med klare krav til sektioner, stil og tone for at sikre et professionelt og investorrelevant output. Det er jo super fedt. Ja. Ikke? Det er jo det, som jeg vil ønske, at jeg selv lige havde skrevet eller sagt, men ved at jeg gav den en sådan en rimelig forståelig, men ikke alt for restriktiv prompt, så finder den hurtigt ud af, hvad det er, vi godt kunne tænke os. Så jeg kopierer lige den over i Gamma. Og man kan også bare lige for at følge op på det, som Jakob sagde før, at jeg kommer meget fra et område, hvor vi arbejder meget med strategi, strategisk analyse, og det er også rigtig godt, men ofte kan jeg jo kun arbejde med typisk en model ad gangen, når jeg sidder og laver en strategisk analyse, hvor at, som vi har set her med Gemini Deep Research, jamen den kan arbejde med stort set alle modeller samtidig. Og det gør bare, at vi kommer lidt op på et hyperniveau, som vi mennesker slet ikke kan være med på. Godt. Så hvis jeg lige viser skærmen igen, så folk kan se, hvad jeg gør. Ja. Herinde har jeg været inde i Gamma og har valgt Generate. Jeg har valgt en præsentation. Den spørger mig, describe what you like to make. Jeg har været inde og copy-paste denne her prompt, som ChatGPT har lavet til mig. Den har jeg kopieret. Den paster jeg ind her. Og nu skal vi se her en gang. Det blev en alt for lang prompt. Det kan den slet ikke tage. Så jeg bliver nødt til at gå tilbage og sige, prompten skal forkortes med 80%. Godt. Det vigtige er, en ting, som jeg har irriteret mig en del over, det er, at ChatGPT kan ikke rigtig finde ud af at tælle ord, men den kan godt forstå procenter. Ja. så hvis man beder den om at forkorte noget, så skal den vide, hvor meget den skal forkorte det med. Så derfor 80%. Ja. Interessant, det vidste jeg faktisk ikke engang. Ja, der bliver jeg også klogere. Der bliver lidt klogere. Men altså, omvendt, så er der helt sikkert et AI-værktøj derude, som kan præcis det, som Christian leder efter. Og det er faktisk også måske en af vores sådan pointer, mens Christian lige står og roder med det der. Altså, den udvikling, der er inden for AI-værktøjer, altså den går jo så vanvittigt hurtigt. Og det er helt sikkert, at hvis du tænker, at det ville være fedt, at der fandtes en AI, der var god til det her, så kan du med stor sandsynlighed være sikker på, at det gør der nok også. Så er det bare at lede efter den. Og mange af de her værktøjer, de er, som Christian også indledningsvis sagde, jamen de er enten gratis eller også utrolig billige. Og det er jo også den måde, vi selv arbejder på, det er, at vi bruger faktisk rigtig meget af vores egen tid på at holde øje med det marked, som der er. Holde øje med, hvad kommer der af nye sprogmodeller, holde øje med, hvad kommer der af nye værktøjer, og hvordan kan man bruge dem på en hensigtsmæssig måde i forhold til at hjælpe nogle virksomheder med at blive bedre til deres kerneforretning. Fordi det er jo i virkeligheden derfor, kan man sige, at vi er her. Det er jo fordi, at der er rigtig mange virksomheder, som ikke har tid og ressourcer til at bruge og anvende AI på, nu siger jeg, den rigtige måde, der findes jo ikke nogen rigtige måde, men at bruge den til en effektiv måde, der egentlig gør, at man kan blive bedre til det, man i forvejen er god til. Og det har været en af vores kardinalpunkter, det er at arbejde med, at vi vil gerne hjælpe virksomheder, vi vil gerne være nogle virksomheders partner, der gerne vil have AI som en del af deres redskab, men som måske ikke synes, at de har tiden til det, eller ressourcerne til det, så vil vi rigtig gerne være med til at vise, hvad vi selv bruger af muligheder, og hvad der har virket for os, og hjælpe folk med at implementere det i deres arbejdsgange. Okay. Ja. Mens Jakob har snakket lidt her, så har jeg fået Gamma til at lave en outline af denne her investor-præsentation, som vi vil lave. Vi kan se, det er altså en præsentation af os, det er problem, løsning, market opportunity, services, forretningsmodel og lignende. Den er helt sikkert bedst til engelsk Gamma, så derfor vælger den at gøre det i engelsk, men vi kan altid oversætte det efterfølgende. Vi vælger et tema,
det er ikke så vigtigt, hvad for et tema man vælger til at starte med, fordi den gamma, den kan til hver en tid ændre et nyt tema, og vi skal vælge, hvor meget tekst vil vi have per kort. Vi vil faktisk gerne have det lidt detaljeret i dag, fordi det er en investorpræsentation. Den laver AI-billeder, og den er sådan set klar til at generere vores præsentation nu. Så vi trykker Generate, og så til dem, der ikke har set det før, så synes jeg, at det her det er en af de mest flippede oplevelser med AI, man kan få. Det går så rigtig hurtigt. Altså, vi ved ikke, hvad I tænker, men vi tænker jo stadigvæk, til trods for, at vi har arbejdet med AI i rigtig lang tid, at det her, det minder om magi. Fordi ofte så har man sådan en fornemmelse af, at den genererer noget, som man lige stod og tænkte på. Altså det er jo kun 20 minutter siden, vi stod og tænkte på det her ting. Og nu har vi allerede noget, som måske, som Christian var inde på før, måske ligner 80% af det, vi egentlig gerne vil have. Vi får ikke det, vi allerhelst vil have, men vi får et sindssygt godt udgangspunkt til at enten at færdiggøre det på baggrund af det her, eller diskutere, hvad vi ikke vil. Hvad er det, der ikke virker? Og så laver man bare en ny iteration. Det er jo det, der er det skønne ved alt det her AI, det er den her iterative proces. Det er, at hvis man er det mindste, ikke kan lide noget, så er det meget, meget hurtigt at ændre det. Og nu tror jeg lige, at Christian skal lige bladre igennem den der. Ja, fordi nu har den sagt Nordic AI Advisors, og vi vil jo til at starte med, synes vi, at det er fint i Danmark, ikke? Vi vil gerne være danske. Så det går man jo bare ind og ændrer bagefter. Det har den selv her. For Nordic og Danish, det er meget, den er sådan lidt i... Bridging the AI gap for Danish SMEs since 2024. Den har heller ikke stået på datoen, der er også noget med Norden og Danmark, men det understreger jo bare det, vi siger, at det er et godt værktøj til at få en første, kan man sige, draft på det, man har tænkt sig at bruge. Det er det. Den har genereret billeder, den har genereret tekst, og den har nogle fede overgange af animationer, og det er faktisk noget, som vi og alle mulige andre kan gå ud og begynde at vise til investorer eller kunder eller lignende. Og hver gang man vil lave en ændring inde i sine slides, så i stedet for, at man selv skal sidde og trække og hive og skrive og gøre ved, så kommer man simpelthen bare ind og prompter den og siger, jeg kan ikke lide det billede, du har valgt på denne her. Jeg vil gerne have et billede, som i stedet for er nogle sjove, glade mennesker i jakkesæt, som kigger på en skærm, eller hvad det nu er, og så genererer et nyt billede. Eller for eksempel, vi har 3 forskellige bokse, men jeg vil gerne have en 4. boks, og den 4. boks, der skal stå noget omkring market needs, og der må du gerne finde på et eller andet, og så genererer den det, og så mens man sidder og kigger på skærmen, så laver den 4 i stedet for 3. Og hvis man nu er så gammeldags, så man tænker, at ligesom mig, hvor jeg tænker, ja, det er meget fint med alle de der AI-genererede, så er det jo heller ikke ulovligt at bruge nogle af de gammeldags gode dyder. Det kunne også være, at man havde en totalt fed database med nogle fede billeder, som repræsenterede ens idé eller ens virksomhed. Så der er jo ikke nogen, altså man skal ikke bruge de her værktøjer. Man kan vælge at bruge hele pakken, man kan vælge at bruge dele af den, man kan vælge nærmest, hvad man vil. Og det er jo også det, som vi gerne siger, at det er jo en assistent, en partner, som Christian sagde på et tidspunkt. Man skal tænke på den som den mest intelligente assistent, der altid er samarbejdsvillig og altid siger, at man er dygtig. Men man skal også bruge sin sunde fornuft. Man skal også tænke, jamen det kan godt være, at det ser fedt ud. Så skal man måske lige lave noget andet, drikke en kop kaffe, så skal man gå ind og kigge på det igen og tænke, vil jeg sgu egentlig ikke hellere have vores eget billede, eller vil jeg ikke lave det her ting om i stedet for? Og imens der har jeg lige fundet upload-funktionen frem, og herinde kan du simpelthen bare gå ind og lægge billeder op fra din computer og smide ind, hvis du er træt af de der AI-genererede billeder. Præcis som du siger, Jacob, en gang imellem, så ser det altså ikke nødvendigvis så sejt ud. Godt. Hvor langt er vi nået nu? Skal vi lige prøve at opsummere? Ja. Hvad har vi lavet på en halv time cirka? Ja, man kan i hvert fald sige, at vi har startet med at få samlet op på alt det, vi har lavet inden. Det vil sige vores brainstorm. Mødeopsummering, transkribering af mødet, vi har billederne. Ja. Altså, vi ved ligesom, hvad vi vil, og vi har lagt det ind i vores system. Ja. Vi har taget de elementer har vi taget med over i ChatGPT, for at få skabt noget nyt materiale, som vi kunne tage med over til Gemini, hvor vi kunne få
arbejdet med en forretningsplan, som jo er essensen for det, vi vil gerne producere. Ja. Vi har fået kigget på udkast til vores hjemmeside. Og noget af din næste pitch, det? Ja. Eller et udkast til et? Præcis, og det kunne lige så godt være kundemateriale. Vi kunne faktisk også, noget som jeg gør oftere nu, det er, at jeg bruger lige kvarter 20 minutter på at lave noget kunderesearch, inden jeg kommer derud. Ja. Så kører den lige internettet igennem, jeg stiller den nogle spørgsmål, jeg finder ud af, hvem er deres hovedkunder, hvad er deres produkt, hvad har de omsætning om året, hvilke typer kunder laver de, så jeg ved meget mere om de mennesker, jeg mødes med. Ja. Og det er ikke, fordi jeg er sådan en eller anden creepy stalker, men det er mere, fordi jeg synes, det er god stil at vide, hvem man taler med. Ja. Og det der med at kunne give den der ekstra til en samarbejdspartner, det synes jeg er ekstremt meget værd. Men også det, du er også meget mere relevant. Du kan stille de rigtige spørgsmål. Præcis. Så, Og det er måske også et meget godt takeaway lige for at bygge ovenpå det, at de gammeldags dyder med, hvad der er en god idé at gøre til, hvis man skal til et kundemøde, hvis man skal lave en præsentation, hvis man skal lave en forretningsplan, hvis man skal lave et website. De forsvinder på ingen måde. Altså, de gælder stadigvæk. Alle de ting, man er god til, og man har brugt rigtig lang tid på at blive god til. Men de her værktøjer kan, det kan bare hjælpe en med at blive endnu bedre. Og det er jo egentlig også noget af det interessante, den læring, som jeg tror, vi her i hvert fald alle sammen har været igennem, det er, at AI-værktøjer, de gør en bedre til det, man i forvejen er god til. Og det er faktisk også gerne det, vi vil hjælpe vores kunder med. Vi ved godt, at I har en kerneforretning, og I har travlt med at udvikle og arbejde med jeres kerneforretning, men vi kan faktisk hjælpe jer med at blive bedre til alt det, I i forvejen er gode til. Ja, og så får AI til at lave det, som I ikke er så gode til, og som er dødkedeligt, det laver den 100 gange bedre. Præcis, og det er der altid noget. Og når Jytte er gået hjem, så er det også fedt at have noget, som ikke måske kan overtage Jyttes arbejde, men som kan gøre, at man faktisk kan varetage nogle af Jyttes funktioner, når hun ikke lige er der. Ja, præcis. Og levere det næste morgen, når hun kommer, med en frisk brygget kop kaffe, så tror jeg, hun er super hjælpsom. Og gerne. Det hjælper som regel. Ikke også? Hvad, skal vi wrap up her? Det synes jeg synes, vi har leveret vores første skridt som AI-konsulent forretning, samtidig med, at jeg synes, vi har gjort vores bedste på at perspektivere det i en driftssammenhæng også. Hvordan er det, man som SMV bruger de her ting i den daglige drift? Og det er jo klart, at vi har jo kørt det i en speedet proces, og det var også bare for at kunne nå at komme ned igennem de forskellige AI-værktøjer. Det er klart, at når man sidder med det, og det er ens forretning, så vil man jo alt andet lige bruge noget mere tid på det, man vil godt være mere sikker. Men som sparringspartneren, der kan køre ude siden non-stop, er det jo super fantastiske redskaber, vi netop har præsenteret her. Og så vil jeg også sige, altså i den virkelige verden, i den her simulerede version af den, der vil vi jo selvfølgelig også beskæftige os med noget, der hedder GDPR, noget, der hedder IT-sikkerhed, noget, der hedder EU's AI Act, som vi jo også er bekendte med. Fordi her, der kan det godt lyde som lidt om, vi tager lige nogle værktøjer, de er alle sammen gratis, og vi ved jo godt, at der sidder en masse mennesker og sidder og tænker, okay, hvad sker der med den her data? Hvor finder den hen? Hvad er det blevet genereret på baggrund af? Og alle de ting vil i en normal seance med en potentiel kunde selvfølgelig være en del af det, vi kommer og vejleder i også. Ja. Præcis. Så inden vi siger tak for i dag, vil jeg bare lige for skægs skyld og narstrege og sige, at vi lavede lige en testgenerering af hjemmesiden, inden vi startede. Så vi har faktisk 2 hjemmesider. Og den anden, den har en lidt anden farve. Så når vi er færdige her, så finder vi ud af, hvad for en af de her hjemmesider det er, vi lægger op. Og der lægger vi lige nogle billeder ind og laver lidt nusseri og justerer lidt på plads. Men hvis I har set med indtil nu, så mange tak, fordi I fulgte os. Ja, tak for i dag. Tak for i dag. Tak for i dag. Ha' det godt. Hej. Hej. Ser man halvt ud af billedet.